Og videre, Velle. Andreas der. Andreas. Nej, Andreas der. Den ligger i venstre. Kom så, Andreas. Knus, du har ham derinde, Knus. Det er din mand, ham derinde. Ja, det er smukt. Rigtig flot. Godt ord er. Ja, det er flot. Hvor er? Og en lille ryg. Ah, det er ondt. Philip, kom for den heroppe. Philip, prøv at tage den derude. Philip, herude, kom. Slå den ind. Prøv at kom nu klar. Ej, tak. Det vil jeg sige. Og tøj og smykker og sådan noget. Yes! Mathias, kom en tur. Kom igen, kom en tur. Kom igen, kom op igen. Kom med dig.